Jeg har været til en fødselsdag her for ikke så længe siden, og der var der rigtig mange, der blev forelsket. Eller ikke forelsket, fordi... Eller, jo. Der var rigtig mange, der var forelsket i alle mulige personer og sådan noget. Ikke? Og det er selvfølgelig også helt i orden. Fordi det kan man jo gøre for, at man bliver forelsket. Men når man er fuld, så bliver man hurtigt forelsket. Det gør man. Men det var ikke det. Det er... jeg synes, at hvis man er forelsket i en person, så skal man helt klart sige det. Man skal sådan gå hen til personen og sige, der er gået så lang tid, og jeg har en lille crush på dig, og jeg vil i princippet bare høre, har du det på samme måde, og sådan. Altså, I behøver nødvendigvis ikke at have noget for hinanden, eller... Men I må godt... Altså, det der med, man vil gerne have det at vide, hvis der er folk, der kan lide en. Altså, man gider ikke gå rundt der og sådan tænker, der er bare ingen, der kan lide mig. Man vil gerne vide det. Jeg vil rigtig gerne vide det. Jeg tror, der alle gerne vil vide, hvis du kan lide en. Altså, jeg har for eksempel en, jeg godt kan lide. Han kan så ikke lide mig. Han har sin kæreste, så det dropper jeg helt. Og hvis det er sådan, så synes jeg også, at du skal droppe det. Hvis personen har en kæreste, eller er vild med en anden, i princippet, så kan du bare droppe det. Fordi at der vil ikke ske noget, så... Og jeg skal have en ny sædstilling, for jeg sidder på mine knæ, og det gør ret ondt. Øjeblik. Ja, nu er jeg så gået over og holde mobilen med min hånd i stedet for. Det ved jeg ikke, om det er bedre, men det håber jeg. Hvor kommer jeg fra? Jo, det der med forelskelse, jeg synes, at hvis du er forelsket i en person, så sig det helt klart. Fordi at det nytter ikke noget, at du går rundt og sådan, jeg kan lide dig, men du kan ikke lide mig, tror jeg, og sådan noget, ikke? Det nytter ikke noget. Og det der med hvis du har brug for at snakke med nogen om det og sådan noget, ikke? Altså, så i stedet for at sige det der, det ved jeg ikke. Jeg ved det bare ikke. Det nytter ikke noget. Man kan ikke bruge det der, jeg ved det ikke til noget. Det kan man ikke. Så lad være med det. Det er jeg rigtig godt træt af. Jeg har sådan brug for at sådan, fjerne, det ved jeg ikke, ordet for ordbogen. Mit råd til jer er, hvis du forelsker en person, så lad være med at gå og holde det inde. Lad være med at være bange eller noget som helst. Du mister ikke venskabet til personen. Hvis du gør, så er der jo noget gennem personen. Så er det jo personens skyld. Så er det ikke din skyld overhovedet på nogen som helst måde. Det er det ikke. Du skal gå efter det. Du skal gå hen til pigen eller drengen. Sige, hør, jeg har været forelsket i dig i 6 måneder, 1 år, nogle uger. Jeg vil egentlig gerne sådan høre, om du har det på samme måde. Og så hvis han har det på samme måde, så find en dag, hvor I kan være sammen, eller en eller andet, og finde ud af, er der noget? Eller er det bare en lille periode, hvor man har sådan lidt, det ser rimelig godt ud. Find ud af det. Det er mit råd. Tag det sammen. Hank op i nosserne, hvis du har nogen. Ja. Ha' en god dag.